Leila her. Jeg vil i dag guide dig igennem en meditation, jeg kalder Væk din indre ild eller Væk din indre power. Den arbejder rigtig meget på den gule farve. Det kan også være, at du ser det som en anden energi, en anden farve. Og det er helt fint. Det kan også være, at du slet ikke ser en farve. Det er ligesom det skal være. Men til at begynde med allerførst, så er det en god idé, at enten at du sætter dig, lægger dig godt til rette, enten i en stol, på en seng, sofa eller på gulvet. Alt efter, hvor du har det bedst, og hvad der passer bedst til dig i dag. Og husk, at du undervejs kan ændre position og stilling, hvis det er, at du lige pludselig mærker, at nu skal du lægge dig ned i stedet for, hvis du starter med at sidde op. Følg det flow, der er inde i dig. Arbejd med energien, i stedet for at arbejde imod energien. Og så er det altid en god idé at have pen og papir, skriveredskaber, fordi det kan jo være, der dukker et eller andet op undervejs, som du lige har brug for, bagefter meditationen, at skrive ned, så du husker det. Så når du har sat dig eller lagt dig godt til rette, så er det en god idé også lige måske at have et tæppe hen over dig, lige for at få det her beskyttende rum, som er dit rum. Og også at tæppet giver dig lidt varme, uanset hvor varmt der er, der hvor du er. Så er det altid rart lige med et tæppe rundt om sig, så man føler sig mere beskyttet og ja, bare behageligt til rette. Så når du er klar, så lukker du øjnene. Og så begynder du at have opmærksomhed på bare at trække vejret og meget gerne ind igennem næsen. Det kan være, at du lige vil starte med at tage 3 dybe indåndinger. For lige at markere, at nu er du i gang med at meditere, og du skaber rum inde i dig, plads inde i dig. Og så vender du sådan blidt tilbage til din helt egen vejrtrækning. Husk, at det er den, der er unik. Det er ikke, om jeg taler, om du er hurtigt eller langsomt. Det handler om, at du følger dit eget flow og din egen vejrtrækning. Det er vigtigt, at du ikke forcerer din vejrtrækning, altså skynder dig med at trække vejret, eller gør den langsommere, end den faktisk er. Det vil kun stresse dit energisystem og dig. Og det er ikke meningen, når du mediterer. Meditation er ro i din indre kerne. Så gør dig det allerbedst behageligt, så meget du nu kan. Slapper af. Anerkender, at de lyde, der er omkring dig, uanset hvad det er for nogen. Det er en del af din meditative praksis lige her i dag. Det kan være fugle, du hører udenfor, eller naboen, der larmer lidt, eller noget helt tredje. Det kan også være, at du lige bliver lidt irriteret, og det er helt okay. Du vender blidt tilbage til din vejrtrækning. Anerkender, at lydene er omkring dig. Det kan du ikke gøre noget ved. Det er dig og din vejrtrækning lige nu. Det handler om. Trækker vejret ind. Og hele tiden har du opmærksomhed på at trække vejret ind igennem næsen. Og meget gerne ned i bunden af lungerne. Fordi det giver den hurtigste meditative ro. Det kan også være, at du opdager undervejs, at du både trækker vejret dybt, let, måske kun i det øverste af brystkassen. Og husk, at det er helt, som det skal være. Det kan være svært at holde
den her rolige, dybe vejrtrækning hele tiden. Så du trækker bare vejret, præcis så du følger det flow, der er godt for dig i dag. Ha' tillid til, at du og din vejrtrækning arbejder sammen. Trækker vejret ind. Ånder ud, når du er parat til det. Det kan være, der kommer en tanke eller 10.000 tanker susende forbi. Anerkender de også en del af dig? Du behøver ikke at slås med dem for at få dem til at forsvinde, for det gør de ikke. Anerkender, at det er en del af dig, og så vender du blidt tilbage til vejrtrækningen. Det er hele tiden dit anker, dit fokus, du trækker vejret ind. Styrker dit vejrtrækningsanker. Og styrker det at have opmærksomhed og fokus på din meditation i dag, der handler om at favne og rumme og styrke din indre ild. Din power. Og det sker helt automatisk ved, at du trækker vejret ind. Det kan være, at du mærker, at du bliver lidt ked af det eller vred. Det kan også være, at du mærker i kroppen, for eksempel solar plexus, at der arbejder lidt, at du kan energien flakser rundt. Inde i dig, ligesom sommerfugle, der gerne vil ud. Det kan også være, at du mærker, at det gør ondt. Det er bare din indre ild, der gør opmærksom på sig. Så lige nu, når du trækker vejret ind, så giver du den næring, grobund, til at kunne vokse og fylde dig med indre lys måske. Med en energi, du måske altid har haft, men havde glemt, du havde. Nu vækker du den igen. Den her indre ild, din indre power. Det kan være, der dukker billeder op for dit indre blik. Hvad det handler om lige i dag. Lad dig overraske. Det kan også være, at der er helt stille inde i dig. Tanker, der kommer og går, følelser, der kommer og går. Mens du er i gang med at fylde dine batterier for indre power og styrke op. Du mærker, at du stille og roligt for hver indånding. Fylder dig mere op med den her indre ild. Det kan være lidt som at have en indre flamme arbejdende inde i dig. Det kan være, at du mærker en umådelig varme inde i dig lige pludselig. Det er den transformerende ild, der kan hjælpe dig med at finde mere ro i din egen indre styrke og power. Bare mærk. Opleve det. Sanse det. Trækker vejret ind. Og lad dig fylde endnu mere op med den her gode, nærende energi, der styrker din indre ild, dit indre lys. Din power. Mærk, hvad det gør ved dig hver eneste gang, du trækker vejret ind. Så lader du det bare. Så slipper du bare, når du ånder ud. Du bliver fyldt mere og mere op af den her indre ild
power, selvværd og selvtillid. Det kan også være, at det minder dig om noget helt andet, som for dig symboliserer det her med at vække din indre ild. Få fat i din indre power. Mærk, hvad det gør ved dig. Og stadig trækker du bare vejret ind. Det kan være, du for dit indre blik pludselig ser din egen indre flamme eller energi. Lidt som et, måske et bål, du står og kigger på. Du mærker den varme, der er. Den kraft, der er i de her flammer. Den energi, der er. Du mærker, hvordan den folder sig ud inde i dig. Fylder dig i din inderste kerne. Trækker vejret ind. Trækker vejret ind. Ind igennem næsen. Mærk, hvordan energien inde i dig løfter sig. Mærk den energi, du har inde i dig. Den her power og indsigtsfuldhed. Din indre flamme. Dit indre lys. Som du lige nu er ved at give næring, ved at trække vejret ind. Trækker vejret ind. Trækker vejret ind. Mærk det, hvordan du giver næring til din indre dynamo, din indre ild, din indre power. Det kan være, at du mærker, at den fylder hele kroppen fra under fødderne. Op igennem kroppen. Anerkend det, du mærker, og accepter det, du mærker lige nu. Trækker vejret ind.
trækker vejret ind. Måske fylder du dig lidt mere op med endnu mere god energi, der er fyldt med power og indre ild. Trækker vejret ind. Og stille og roligt begynder du at vende tilbage til der, hvor du er. Lige bliver nærværende med kroppen og stolen eller der, hvor du nu ligger. Du har hele tiden været der, men nu begynder du ligesom at vende tilbage til din hverdag. Til der, hvor du er lige nu. Lige her og nu. Skal du brug for lige at ryste dig lidt. Sådan lige mærke, tage nogle gode, dybe indåndinger, for lige at mærke, at nu er du vendt tilbage til kroppen. Og det tager den tid, det tager lige at vende tilbage, så du behøver ikke at skynde dig. Giv dig tid og anerkend, at du har mediteret nu. Fyld dig op med indre ild og indre power. Når du er klar i dit helt eget tempo, kan du tage tre dybe indåndinger, sådan helt nede fra bunden af lungerne af. Og ganske enkelt bare, for at markere, at nu er denne her meditation færdig. Og på din tredje udånding, vender du stille og roligt tilbage til her og nu. Mærker igen kroppen. Det kan være, at du lige har brug for at bevæge den lidt. Bevæge hænder og fødder. Måske vil du lige strække dig. Bare for at mærke, at nu har du været i den her meditative tilstand. Og nu er du på vej tilbage til her og nu. Og inden du åbner øjnene, det kan godt være, at du allerede har gjort det. Det er helt fint. Så prøv lige at spørge ind i dig selv. Hvad har det givet dig i dag at meditere? Og det er en god idé altid at skrive det ned på et stykke papir eller din meditationsdagbog. Det kan også være, at du hellere vil tegne det. Det er helt op til dig. Det kan være guldkorn, du lige er kommet i kontakt med i din meditation. Og det kan forandre sig fra gang til gang. Der er ikke to meditationer, selvom du tager den samme meditation, der fører dig samme sted hen. Så det her med lige at anerkende, at du lige har brug for at skrive ned eller tegne det, du har oplevet, det er magi for dig. For alle dem, der mediterer. Så giv dig god tid til det. Det kan være et stikord, det kan være mange sider. Det er kun dig, der ved det. Men vær nænsom ved dig selv, og stille og roligt vender du tilbage. Og det kan være, der er lidt flere informationer, du har brug for at skrive eller tegne. Mærker, at du igen er klar til, hvad det nu er, du skal i gang med. Og det kan være, at du lige nu føler dig fyldt op med masser af power og energi. Så skriver du det ned. Det kan også være, at du lige nu føler dig lidt ked af det. Og det er også helt almindeligt. Så bare skriv sådan nogle ting ned, eller vær opmærksom på det. Det kan også være, at du lige er blevet lidt tørstig. Så drikker du lidt vand. Og så håber jeg, at du har haft fornøjelse og glæde af at meditere. Med denne her meditation, jeg kalder at vække eller komme i kontakt med din indre ild, din indre power. Og du kan tage den her meditation lige så mange gange, du vil. En gang om dagen, hver anden dag. Det er helt op til dig. Du mærker, hvornår du har brug for den. Og så vil jeg bare ønske dig alt det bedste i dit liv. Vi høres helt sikkert ved på et andet tidspunkt. Masser af god
power og indre ild til dig.